på minde, der var set. Der er fint, det skulle den, var der bevægt. Det gamle knivs, det havde lidt. Og husker at der kommer en dag i morgen. Vender en af sin plads i pligte, han skal igennem. Så en nat til søn, alfa og omega. Jeg sidder ikke her og knækker mig. Jeg går og lægger mig. Bare så det ved du. Nå slår jeg fra dig, jeg går og lægger mig. Mobilmeldingen, den der hjørne. Ja, nej, jeg skulle bare tjekke, bare ligger der ikke noget så ring.